morning, good morning to all of the farm. Det kan man ikke sige på engelsk. Godmorgen, godmorgen til hele bondegården. Jeg er så skide snottet, og jeg har ikke uploadet mit video. Vi er lige vågnet. Og ja, du er. Ej, mumse. Jeg kunne godt høre, at du spurgte sådan, far. Hvad er klokken? Siger far, hvad? Så siger du, hvad er klokken? Kvariot! Okay! Og hvad er klokken nu egentlig? Halv ni. Nå? Er den kun halv ni? Nå, okay. Min computer har stået hele natten til upload. Far, prøv lige at trykke en gang på computeren der. Nej, bare lige tryk en gang. Nå, det er fordi videoen, den har ikke uploadet. Og selvom computeren har stået tæt hele natten. Og så er den kun på 37%, og den var på 20% i går aftes, så det er super fedt. Jeg sov med min bideskin i, det er nok den værste oplevelse nogensinde. Jeg har sådan, jeg føler i dag, jeg har tømmermænd lidt. Men altså sådan i tænderne, kender I det? Sådan, kender I det? Er de ømme? Nej, de er ikke ømme, det er sådan, når man bider. Det er ligesom, når man har syg. Man har lyst til at bide dem. Var det ikke også det, tandlægen sagde, at du har svært ved at bide der i, hvor du plejer, og så kommer du til at bide sammen, som skinnen bide sammen. Måske er det det, jeg gør. Det mærkes mærkeligt. Ej, venner, se nu. Nu skal vi til morgenmad her. Hvad siger du, mumse? Så er der te her, siger mor. Det er en skal lige te. Ej, det er det. Hvad gør man så? Jeg tror du bare, at det er sådan en pose. Altså, du pakker den bare ud af indpakningen, og så skal du bare, ligesom dem, vi laver selv. Nej. Lækkert. Og brød. Hvad siger du, Julie? Ej, det ser pænt ud. Man kan selv lave juice. Ej, det er grineren. Yeah, jeg har taget frugtyoghurt med mysli og te. Prøv at se, den her tekop. Det er sådan skeen, ikke også? Så ser jeg kan vise den. Skeen, den sidder sådan på her, og det gør tebrød også. Så sidder den fast her i sådan en hank. Det er mega smart. Jeg har taget en med pebermynte. Det her, det ser lækkert ud. Det er chokolademysli, og det må jeg aldrig få i hverdagen, så derfor tager jeg den nu. Hihi. Familien er klar. Hygger vi? Den her te er ret god, faktisk. Jeg mangler dog ingefæren. Den er der ikke. Tog du den ligesom mig, den mint der? Pebermynt, ja. Pebermynt. Den smager den her. Familie, jeg har taget alt for meget mad. Jeg kan kun spise den her. Jeg sidder lige og redigerer. Eller det gør jeg ikke. Jeg forsøger stadigvæk at uploade. Skal jeg redigere gårdsdagens vlog? Vi har lige noget tid, hvor vi skal vente, fordi at mig og far skal lige lave noget arbejde. Så vi kører klokken 11. Klokken den er 20 minutter i 10. Det er sådan set opdatering. Der sker ikke så meget andet, end at jeg virkelig håber, at jeg får det her til at fungere. Må pas på baby dog. Ej, vil du se? Ah! Hvad nu? Mor! Vi vlogger altså lige. Altså, nu er vi på vej væk fra hotellet. Og der er koldt. Julie fryser også. Ej, det var flot. Ja, det er også det, tænker. Jeg har så mange problemer med at uploade mine ting, fordi der ikke er noget net. Det er så irriterende. Jeg har to vlogs klar, der skal op, så de kommer forhåbentlig begge to op i dag. Fordi der forhåbentlig er godt net i Flensborg, hvor vi skal hen nu. Det håber vi. Vi er i Nøgmønster nu. Ja, der er sygt mange, der har kommenteret mit billede og været sådan, er I okay? Og sådan noget faktisk. Har I set det? Nej. Men vi er ikke i nærheden af Berlin. Så, men det er også fordi, jeg tror folk har nøje på, fordi der kom en vlog ud i går. Nå ja. Men we are okay. Vi skal nok lave noget offentligt snap, så. Ja, måske. Men jeg har lige vlogget, eller snappet og sagt, at der er problemer med uploaden. Men det kan godt være, at jeg lige skal sige noget der. Nu skal vi til Flensborg og sjabbe! Yeah. Yeah. Vi er lige kommet ind til vores lejlighed op ad den her trappe, og så begynder den her. Her er køkkenet. Så kommer man ind i stuen, det er faktisk ret nice. Her skal mig julesove for en gang skyld. Yes! Yes, yes, yes. Jeg har slået ud, så vi mener, den her der er god. Ej, Julie, men det er altså bedre, end hvad vi kommer fra. Og mor og far, de kan få lov til at sove her. Jeg ved ikke, hvad det er, de har haft gang i med vinduerne. Ej. Som om, at vi ligesom skal føle, at vi er på en strand. Ja, det ved jeg. Kan I mærke det? Det er nok så er der mørkt, tænker I. Jo, men de har da også gardiner. Ja, for at gøre det for skyld. Er det ikke mærkeligt? Jo, det er tysk i hvert fald. Det er ferielejlighed. Ferie, hvor nogen? Det er sådan en lejlighed, det er ikke et hotel. En lejlighed. Ja, det er fint. Det er meget nice. Der er en hems deroppe. Ja. Der er toilet derude. Hej far. Skal vi vise toilet? Det er også det. Skal vi vise toilettet?
Nice. Og udsigten tror jeg heller ikke er til at prale af. Ah, det kan man ikke lige ligefrem sige, den er. Men så går vi her. Der er juleby bag os. Og jeg har bare lidt nøje på over det. Det skal du ikke have. Må, det skal du sige, men det har jeg bare lidt. Hold nu kæft. Okay, se, nu bliver hun sådan helt. Jamen, så kan vi jo ikke leve. Nej, men hold nu kæft, man har sgu da lov til at nøje på. Far, han forstår det godt. Det gør også varme. Åh, undskyld. Ja, det er meget godt derinde. Der har de det der gode is. Vi, det vi skal have en is op for os selv, også? Ej. Jo, far. Du kan bare gå derinde. Mens vi får is. Er det der, du lige har ødelagt en skjort fra? Nej. Nå, der vil du ind. Vi kan bare gå derinde, så. Ja, hej. Vi går herind. Skal vi ind i det her center? Det er meget hyggeligt. Og her er god is ind. Her, der er sådan en lille mini-appen. Ovenpå er der sådan en kæmpe restaurant, hvor der bare er mega nice is. Så har forældrene og Julie fået is. Jeg venter på min toast, fordi at jeg er sulten, og jeg har ikke lyst til at spise mig sulten eller mæt i det. Der er baby i. Det er jeg ikke så vild med. Jeg kan godt lide baby i kaffe, men ikke i is, kan jeg høre, eller ikke kan smage. Jeg har ikke noget på. Det var bare kun fødeskum. Det smager meget godt. Prøv at se alle de her forskellige slags brændte mandler. Så kan man få dem med Kinder og med Snickers. Har du ikke betalt? Jo. Vi har købt sådan en blandet pose, hvor der er alt muligt forskelligt i. Og Julie, hun har glemt sit vand der et sted, så dem er de lige hen og hen. Hov, jeg må ikke filme far. Ups. Far, de tror altid, du er sådan mega ond, fordi at du aldrig er med. Det er jeg også. Du er ond. Han er den onde stykke stedfar. Ej, han er ikke sted. Han er ikke det far. Ja, ja. Jamen, de er lige ved at finde nogle vand der, fordi at dem har hun glemt, Julie. Julie. Og så hvis jeg havde bare sagt, at det ville hun, så det gjorde hun, så selvfølgelig gjorde hun det. Super fedt. Hey, jeg skal smage dem der. Lige nu er mig og far tilbage ved at gå tilbage til den der lejlighed, vi har lejet. Mor og Julie, de blev lige lidt inde i byen, men jeg vil gerne have uploadet min video, fordi den skal ud i dag. Ved vi, hvor vi skal ind hen, far? Ja. Det er herop. Nå ja. Bussen her er sur. Og forstår virkelig godt, at vi er kommet hjem til den her lejlighed. Jeg har faktisk slet ikke testet den her sving endnu. Og jeg er lækkert. Det er pænt, de her puder er ret seje. Jeg vil ikke bare på interiør for tiden, fordi jeg jo skal indrette mit værelse i København. Jeg ved slet ikke, hvor stor mine ting skal være endnu. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Det skal jeg til at finde ud af. Men nu skal jeg lige have lavet noget arbejde, fordi at mor og Julie kommer om timer, der skal vi gerne være færdige med det. Fordi vi er selvstændige mig og far, så vi bliver til at arbejde. Nu skal jeg tisse. Vennerne, det er lidt nogle timer senere, hvad det hedder. Jeg sidder og kæmper med endnu en blog. Seriøst, hvor er det fucking irriterende, og det må jeg gerne sige, fordi det her, det har taget 3 timer nu at uploade den her fra i går. Og nu gider thumbnailen ikke at blive uploadet. Og jeg har seriøst prøvet en halv time nu. Hvor er det irriterende. Lige nu går vi i gågaden. Mor, hun har bestilt bord på en restaurant, som at vi skal så spise på. Som vi ikke har været på før. Det er meget spændende. Ikke, Julie? Hvad er det for noget? Italienske, bare italienske. Når konge, så kan jeg få pasta carbonara. Hvor sygt. Julie, hun vil have pasta og kødsovs til hendes livret. Tror jeg. Nå, var det ikke dit livret? Jo, men det er godt. Det går nok ikke min livret. Jeg kan faktisk ikke så godt lide det.
Hvad nu? Pasta kødsovs. Det er skønt at se to mænd på den anden i hånden. Ej, hvor du sød, mor. Hvor er synes det henne? Hvor fordi at det kan man gøre i Tyskland, uden der er nogen, der spytter på hinanden. Det gør de da. Det gør man da heller ikke i København. Der bliver du da heller ikke spyttet på. Det gør man sgu i Nordjylland. Ja, i Nordjylland. Når mor, hun er sød. Hun sagde lige, jeg ved ikke, om I kunne høre, hvad hun sagde. Men hun sagde, hvor er det skønt at se to mænd, der kan holde i hånden. Det, og det er det, det er rigtigt. Og så er det bare helt, at det er helt okay. Det kan jeg bare godt lide. Men det er jo også helt okay. Det er jo bare, nogle mennesker fatter det ikke. Det er det, jeg mener. Jeg synes jo, det er fuldstændig okay, men det der var det svært nogen. Hvem var det, der sagde et eller andet til mig her? Eller så jeg en dokumentar? Var det med den der Matthew Shepard? Nej, jeg tror ikke, det var det. Fordi det var så også lige noget, der burde nævnes. Jo, men nej, men det var en eller anden, der sagde til mig. En, der sagde det til mig, eller? At hvad? Hvordan? Jeg kan ikke huske, hvem det var, eller hvor det var, sådan noget, hvor jeg fik at vide, at de var fantastiske, altså at personen var en fantastisk kollega, og så var det jo lige meget, hvem han var sammen med i fritiden. Eller sådan, der var et eller andet, det var sådan virkelig et andet, hvor jeg tænkte, hold da op, det er rigtigt. Det er ikke noget med ens arbejde. Nej, men, eller sådan, det definerer jo ikke ens person, eller ens person, hvad ens seksualitet er. Og dem har jeg har da også arbejdet sammen med mange homoseksuelle. Det, ja. Der er der ikke noget i det. Nej. Nej, men det er så irriterende. Det er der ikke noget, der gør ikke mindre værd. Jeg fucking hader homofober. Jeg kan slet ikke magte det. Men det er også, når man har mange homoseksuelle venner, som jeg har, så kan man slet ikke forstå, at der er nogle mennesker, der ikke kan sådan acceptere, at man kan være andet end heteroseksuel. Ja, den er meget pæn. Nå, nu skal vi vinde den der restaurant i hvert fald. Så har vi fået mad, og jeg beder om at få broccoli i min carbonara, fordi jeg elsker bare broccoli for tiden. Og far har fået en pizza med super meget parmesan og noget på. Han så space ud, da den kom. Julie har fået carbonara, mor har fået carbonara, jeg har fået carbonara med broccoli. Og det er super nice. Så vi skal spise det nu, vi er sultne. Så er vi kommet til julemarkedet. Jeg kan da love jer for, at folk de kører den og spiller musik og jeg ved ikke hvad. Og nu skal vi åbenbart have gløgg. Jeg kan synes ikke lide gløgg. Julie kan godt lide gløgg, ikke? Ja. Det smager forfærdeligt. Vi har også lige snakket om, hvor forfærdeligt koriander er. Var det ikke det? Jo. Koriander, det er simpelthen bare en københavner ting. Nu skal vi have glyvejen. Det hedder bare gløgg, mor. Det er glyvejen. Så hedder det glyvejen her. Glyvejen. Jeg tror også bare, man går herind. Jamen, nu skal forældrene have gløgg. Jeg skal ikke have gløgg. Julie skal heller ikke have gløgg. Fordi det er ikke lige os. Vel, Julie? Gløgg, det er ikke... Er der alkohol i? Er det totalt dumt at spørge om? Det kan jeg ikke huske, om det er. Jeg kan faktisk ikke huske det. Mor, er der alkohol i gløgg? Hvad er der det? Ja. Hvad alkohol er der i? Vodka? Der er vin. Vin? Ah, glødvejen. Klart. Ja, 2 og 2. Prøv at se det her loft. Jeg har købt touchvander. Det er pænt, hva? We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Ja, det var godt. Var det ikke flot? Ja, de var gode. Dem her, de er også super gode. Hvis man laver dem tilbage, får man 4 euro, så det tror jeg nok, vi gør. Nej, jeg skal da have mit Weihnacht. Jeg ønsker mig et stort teglas ude. Okay. Jule og far, de har simpelthen bygget sig ud i sådan en pandekage her med Nutella. Efter pizza og carbonara. Spicy, det var godt, var. Dygtigt. Det er også det. Nu kommer hende der, nu går vi. Lækkert. Ja, nu går vi. Det er fordi, der er sådan en dame, der er sådan lidt for fuld. Kender I typen? Sådan, jeg vil bare så gerne snakke, men det er måske bare ikke... Jeg kan jo ikke snakke tysk. Hun vil super gerne snakke, og så går hun sådan med en øl, og det synes jeg, at se, hun er mega fuld. Man kender det, man kender typen. Sådan, der er sådan virkelig presset sig på. Nej, men jeg siger bare, at man kender typen, hvor hun skal altid være så heldig
Har I lagt mærke til det tit? Men jeg vil da ikke tale dumt om nogen. Man snakker heller ikke dumt om nogen, jeg siger bare, at man kender typen. Telefonen, hvad for? Du skal altså være så heldig. Nu har jeg min telefon ligger op på værelsen. Men det siger hun altid, du ved, hvis vi skal noget at spise og sådan noget. Læg mærke, at jeg ikke har haft min telefon op af min lomme, siden vi gik fra lejligheden. Siger hun, altså siger hun meget højt, jeg lader min telefon blive op på værelset. Okay? Som om de har nogen interesse for os. Vi er ligeglade. Så burde de da lære det. Altså, fordi hun synes, det skal vi også. Men vi kigger ikke på den, vi har den bare. Hvor tænk, hvis du blev væk? Jeg har den jo i min lomme, jo. Nå, nu har du den i lommen, men nogle gange har du den ikke i lommen. Nej, det er rigtigt. Så. Men nu er vi på vej hen til hotellet igen. Der er politi lige her bagved. Men det er meget, det tror jeg bare, det er sådan meget almindelig kutume, at det har man. Så jeg ville få nøje på, hvis de ikke var her. Han var meget pæn, ham politibetjenten. Der er mange politibetjente, der er pæne. Jeg tror også bare, det er uniformen, der gør det. Hallo, jeg havde sådan en diskussion med... Han kunne altså ikke tage tøj på for at komme til sæsonen. Nå, okay, momse. Men jeg havde sådan en diskussion med Laksand, da jeg snakkede også med mor om det her en mandag. Med hvorvidt, fordi jeg var ude at flyve der. Med hvorvidt, at en... hvad hedder det? Uniform. Ja. Gør noget ved en mand. Det gør det. Momsi synes, det er konge. Men kvinder synes en uniform. Det er det, jeg mener. Altså, det, synes, det kommer ind på hver uniform, det er måske. Jo, altså, men altså pilotuniform. Oh, den gør noget, ikke? Den kan eller noget. Altså, hvis det er en sømandsuniform. Eller sådan en officeruniform. Altså lægeuniformen, den er ikke lige... Jamen, den er heller ikke dum til alle. Det er den ikke. Okay. Men jeg synes, dem med hatte, de er pæne. Med hatte. Hvad er det nu? Der er også en anden... hvad hedder det? Kaptajn på et skib. Ja. Det er flot. Det er her farfar jo været. Det er meget pænt med den der hvide og sådan noget. Vores farfar han var lækker med det. Vores farfar han har været kaptajn på sådan et stort skib har en gang. Har farfar været kaptajn? Så vender vi tilbage. To sek. Yes, Julie hun skal passe tænder. Vi skal køre til Danmark igen i morgen, og vi skal halte ved grænsen, og jeg skal være sammen med Nilla, så der kommer til at ske en del i morgen. Jeg har fået begge vlogs op, så det er super fedt. Hvor er min tandbørste? Den ligger ude i køkkenet. Det gør de. Jeg tænker, at jeg vil afslutte bloggen, inden jeg tager min hvide skin i, fordi det er svært at tage mig seriøst, og det forstår jeg godt, når jeg har den i. Jeg skal lige lære at snakke med den. Og folk de skriver, at det lærer man og sådan noget i mine kommentarer, så... i den her vlog, jeg har uploadet i dag, så det håber jeg. Men tusind tak, fordi du har set med den her vlog. Det er vi super, super glade for, ikke Julie? Mm. Ha' det fedt. Hej. Hej.